Okay, så skal vi så lave opgave 9. Ja, opgave 9 lyder så, at vi skal vende arealet ind på det her, og vores funktion lyder f af x er lige med kvadratrod af x minus, så er minus x plus 2. Ja, så skal vi så integrere, eller så skal vi finde startfunktionen af det her, og så integrere det. Så lad os gøre det. Så skal jeg se her. X kvadrat af x, det er funktionen, det er så x en halv, så plusser man det, så er det 3 over 2, og så sætter man den foran, og det er 2 tredjedele. Og ja, så er det bare plus her. Plus her lægger en foran, så er det en halv minus en halv x i anden plus 2x. Okay, så har vi så integreret det, og skal vi se om jeg integrerer det rigtigt. Ja, ser rigtigt ud. Og ja, så gør vi ligesom i opgave 11, hvor vi sætter det i tuborgklappe og regner det ud. Okay, så ser vi i tuborgklappe. Vi får også oplyst, at det er fra 0 til 4. Ja. Så skriver vi det samme her igen. 3 tredjedele minus en halv x i anden plus 2x. Good. Og det er fra 0 til 4. Så sætter vi 4 ind i det første, og så minuser vi med 0. Og ja, så lad os gøre det. Så ser vi 2 tredjedele af 4 opløftet i 3 zonedele minus en halv 4 og i anden plus 2 gange 4. Og så minuser vi det med, ja, så indsætter vi så 0 ind i x'ernes plads, og hold det her. 2 tredjedele af 0, ikke 4, af 0, 3 tredjedele minus en halv 0 i anden plus 2 gange 0. Og jeg har så regnet det ud på Inspire, og det giver så 12. Together we